Hej guys, velkommen. I har måske hørt om Bulldog. Jeg har så taget de stærkeste lovlige nudler i Danmark. Dem sidder jeg med lige her ude på vejen. Og jeg har tænkt mig at spise dem rigtig hurtigt. Og jeg har taget is med, som ligger på min nums. Til når det bliver for stærkt, for det gør det. Ja, jeg vil starte så snart jeg kan få en ordentlig skefuld. Det er så meget stærkt det her. De fleste af jer har måske allerede smagt det. Så min plan det er, jeg stopper ikke før jeg har spist det hele. Okay. Without further ado, let's go. Så er det sådan gået i skoven. Jeg tror, han har det lidt skidt. Hvorfor gør du det sådan? Hvorfor skal jeg gøre det sådan? Så ikke er det så godt. Skal vi tjekke måske? Nej. Man kan høre. Så Karl. Så skal det nok blive godt igen, ikke? Må lige få et billede op fra. Ton! Nu skal jeg bare udholde det. Det kommer tilbage. Jeg har lige fået vand. Okay. Vi ses en anden gang.